jeg fodrer dine tomme til ordene! Godt, ja. God, fuld testikkeltortur er en uundgåelig del af vores branche, Per. Åh, ja, for helvede, mand. Det er sgu da noget, der rykker i røvhullet, det her, hva'? Kom så, mænd. Hvad står jeg og dangderer den for? Se, jeg kommer ombord. Kan jeg lige nå at skide? Bare en lille en. Så er der sat op, det går ned med lagt an til noget party. Jeg vil lige slå én ting fast. Jeg kræver disciplin på den her mission. Husk på, at vi repræsenterer Danmark, og hvad vi gør, bliver skrevet ind i historiebøgerne. Vi er de hvide guder. Vi er for at tage jeres ressourcer. Og samtidig vil vi lære jer om demokrati og ytringsfrihed. Og det er en lille bonus. Vi forlanger at blive behandlet i overensstemmelse med Genève-konventionen. Han nød. Quack! Slip mig, terroristsvin! Hvorfor tog jeg med på den her lorte ekspedition? For fucking dynamat! Vi kan jo ikke engang vinde over svenskerne! Når Danmark trues, de er vores sidste håb. De er sønner af Danmark! Rejsen til Saturn. Prøv at se, hvad jeg har bygget. En tisboble. Af tis! Det er ligesom urin squash.